Øjet som adgangskontrol og som erstatning for PIN-koder. For de fleste lyder det måske som fremtid, men iris-genkendelse er kommet til Danmark, og ifølge eksperter kommer vi at se meget mere til det i fremtiden. Du har en unik kode i din krop med din iris. Man kan ikke gå ud og finde og kopiere øjet, som man kan med et fingeraftryk. Der er over 250 uafhængige karakteristika i øjets nethinde, også kaldet iris, som er unikke fra menneske til menneske. Det udnytter man her ved indgangen til netovervågningscentret hos Telia Stofa. Her kan man kun låse døren op, hvis billeder af ens øjne er lagt ind i dette iris-genkendelsessystem. Rummet her er jo sådan set hjertet. Det er vores IT-hjerte her i Telia Stofa, og det er jo et rum, som vi absolut passer meget på. En af grundene til, at Telia Stofa indførte skærpet sikkerhed omkring kontrolrummet, er et indbrud tidligere på året. Sådan her så herud, efter 20'erne havde været på besøg. Med iris-genkendelsessystemet, så føler medarbejderen sig nu mere trygge. Jo, det var fordelene ved, at man har en god sikkerhed, når man sidder her om aftenen, hvor der ikke er så mange mennesker i huset, og vide, at man er sådan lidt lukket inde. Ifølge sikkerhedsbranchen er der allerede nu knap 20 anlæg i Danmark, hvor øjne har afløst PIN-koder, magnetkort og nøgler. Fra systemer, hvor øjet bruges som sikkerhedskontrol på computere og til adgangskontrol til døre. Kunderne i dag er steder, hvor du har høj sikkerhed. Og det er i sagens natur bankverden. Det kan være steder, hvor der ligger våben, for eksempel. Det kan være steder, hvor du har noget viden, der ikke må slippe ud. Det kan være udviklingsafdelinger. Det kan være i medicinalindustrien. De, som skal have adgang, skal først have fotograferet deres øjne af systemet. Øjnene fotograferes 4 gange. Computeren identificerer 250 enkeltpunkter i øjet, kortlægger dem og omdanner den enkeltes øjeprofil til en højsikkerhedsadgangskode. Koden bygger på oplysninger om udseendet på øjets blodkar, størrelse og farvestoffer i øjet. Når man skal ind i et rum, som er sikret med iris-adgangskontrol, kigger man ind i maskinens spejl. Ved spejlet sidder 2 kameraer, et til hvert øje. Øjnene lyses op af infrarødt lys, og kameraet tager et billede af øjnene. Ud fra billedet omdanner computerens personens unikke oplysninger for øjet til højsikkerhedskoden. Med koden kontrollerer computeren, om man har adgang, og kan give signal om, at en lås skal låses op. Ja, det kan være for eksempel regnbuehindens udseende, som er ret unik fra menneske til menneske, sågar fra øje til øje. Og det kunne være nethinden, som også i sit blodkartræ, den måde blodkarrene fordeler sig på nethinden, er unik fra menneske til menneske. Øjnene som adgangskontrol har allerede været udnyttet på forsøgsplan mange steder i verden. Her er vi i England, hvor National Building Society har eksperimenteret med at erstatte kundernes PIN-koder med kundernes øjne. I Amsterdams lufthavn Schiphol bliver iris-kontrol brugt til at sikre, at det er de rigtige passagerer, som kommer ombord på visse fly. Systemet skulle være umuligt at snyde. Man kan for eksempel ikke skære hovedet af en person, der har adgang, og så holde det afskårne hoved op foran iris-kameraerne. Systemet accepterer heller ikke fotos af øjne. Der sidder en live detection i, som gør, at den går ind og måler væsken i øjet. Er der væske i øjet? Er der bevægelse i øjet? Så et dødt legeme vil du ikke kunne bruge til det. Til gengæld har systemet foreløbig den svaghed, at 2% af verdens befolkning ikke kan bruge øjet som identifikation. Hvor de lyseblå og lysegrønne og lysebrune øjne varierer meget, fordi skønhedspletcellerne varierer, og bindevævet, der danner forsiden af regnbuehinden, er meget forskellige og fint med folder og krybter. Så hos de meget mørke mennesker, negere eller tamilere, der er regnbuehinden næsten glat på forsiden og sortebrun over det hele. Hos fremtidsforskerne på Innovation Lab mener man, at iris-kontrol bliver meget udbredt i Danmark. Ikke alene på sikkerhedsområdet vil iris-kontrol gøre vores hverdag enklere. Som det er i dag, der skal en typisk gennemsnitsdansker huske noget, der ligner 11 PIN-koder. Det vil sige koder til alverdens forskellige systemer. Og i fremtiden så vil jeg bare kigge på min lommecomputer, og så vælge mit øje ved sikkerhedskoden. Det vil sige, det har måske for vores vedkommende ikke så meget med sikkerhed at gøre. Det har mere at gøre med, at det gør vores liv meget nemmere. Der er ingen tvivl om, at det kommer ud til hver mands eje på et eller andet tidspunkt, fordi der er så mange fordele ved det. Det kan være i private hjem, når man kigger ind over en længere årrække, men det kan også være i mobiltelefoner for eksempel, hvor du siger, at du bruger din mobiltelefon til at betale med.
Og i stedet for at taste en kode, så kigger du i det kamera, som sidder i mobiltelefonen i forvejen, og får verificeret, at det er dig, der vil lave den betaling. Næste generation af iris-kameraer bliver så nøjagtige, at man bare skal kaste et blik på dem i forbifarten, så er ens identitet